Velkommen til en ny sæson på Folketeatret. Blodet er aldrig så tyndt, at vi ikke alle er lidt i familie med Peer Gynt. Således skriver en af verdens allerstørste dramatikere, Henrik Ibsen, om sit berømte digt, skuespil, drama, Peer Gynt. Historien om drengen, der er opvokset under alkoholiske forældre, som drømmer sig væk fra verden og derfor begynder at digte, eller måske lyve, og som flygter for alting. Han forlader sin lille norske bygd. Han bliver stenrig og ludfattig. Han bliver elsket af 100 kvinder og forlader dem alle sammen igen. Han bliver vis, og han bliver sindssyg. Et kæmpe livsdrama udfoldet på bare 2,5 time på vores mindste scene, Hippodromen. Per må erkende, at alt det, han flygtede fra for at finde, nemlig sig selv, fandt han derhjemme. Relationen, nærheden til familie, til venner og til de børn, han aldrig fik. Sejler Menville spiller den unge Peer Gynt og Preben Christensen den gamle i vores livtag med et af de helt store værker i verdenslitteraturen. Så Peer Gynt på Hippodromen. Velkommen til. Hvad gør man, når man sidder i lort til halsen? Så drømmer man om at nå stjernerne. Det er i hvert fald det, der sker for hovedpersonen René i Thomas Markmans komedie Drengen, der ville være vægtløs, som handler om en udkendt Danmarks lille by, hvor René bor hjemme hos sin sygdomsplagede mor og faren, som ikke er der. Han er lærer som VVS'er, men drømmer om at blive astronaut. Og det er selvfølgelig svært, når man er overvægtig, har problemer med at læse, og det hele taget ikke rigtig kan tilpasse sig nogen steder. En vidunderlig dansk nutidsfortælling om mennesker, drømme og håb, som vi møder dem i dag. Drengen, der ville være vægtløs. I sidste øjeblik er en hjertevarm komedie, skrevet af den svenske Karin Mannheimer, om at blive ældre. Hvad sker der, når vennerne dør? Når man ikke rigtig kan finde ud af at skifte pæren i loftet? Når man ikke har nok partnere til at spille bridge, fordi den ene ligger begravet? Hvad sker der i det hele taget med os, når vi bliver gamle og er blevet til en byrde? En ældre byrde, et frygteligt ord. Kai Mannheimer, som er en af Sveriges allerstørste forfattere og dramatikere, har forsøgt til at allersidst i sit eget liv, i sidste øjeblik, med en komedie, som er blevet en vidunderlig succes i hele Skandinavien. Om tre veninder, som mødes og deres liv omkring de 80, og det vidunderlige ting, at livet ikke slutter. Livet slutter måske om lidt, men livet slutter ikke, for man kan leve det spil levende i sidste øjeblik. Det er en virkelig tankevækkende, morsom og rørende aften i teateret, og jeg er bimlende stolt over at være det første teater i Danmark, der spiller den her tekst. Vi har stået i kø længe, vi har kæmpet hårdt, vi fik den, og nu kommer den til jer. God fornøjelse. Årets familieforestilling bliver Emil fra Lønneberg. Vi sætter fod i musikken, i skuespillerne og i løjerne, når vi følger Emil, ser han skarnstreger og møder alle folk i Lønneberg. Det bliver ikke kedeligt, det bliver sjovt, det bliver festligt og musikalsk, og det er for børn og voksne i alle aldre. Så velkommen til Katholt. En lille forestilling om de store ting. Smilet, genkendelsen, det vemodige, det skægge, det genkendelige. To af vores allermest populære og dygtige skuespillere, Niels Ellegaard og Henrik Lykkegaard, viser os livet. Hvor svært kan det være? Forestillingen spiller bagfra. Man begynder altså med alderdommen. Faktisk begynder man med 2 urner. Og ender med det første møde, de to mennesker, som har kendt hinanden gennem hele livet, har. Som 5-årige ved et julemarked, hvor de deler en slikpose. Det er meget, meget rørende. Det er meget, meget tankevækkende. Og jeg er så glad for, at vi nu for 3. sæson i træk kan spille den her forestilling, som er blevet vist i Nørregade i København, på Aarhus Teater og nu i hele landet. Hvor svært kan det være? Lysekronen over teateret funkler. Og forhåbentlig vil teateret også funkle i den lysende musical Mød mig på Cassiopeia af Kai Norman Andersen.
Historien om den stakkels komponist John Berger, som skal skrive musical til teater, men ikke kan blive færdig, og får derfor hjælp af selveste musikkens muse, Polyhymia, som daler ned fra himlen og hjælper ham. Historien er fyldt med de dejligste melodier, som ville have gjort Kai Normann Andersens verdensberømt, hvis han havde levet i et bare lidt større land. På ægte folketeatervis så støver vi hele muligheden af, så det bliver en festlig, sjov og kommunikerende forestilling, som vi forhåbentlig alle sammen vil mores over, grine af og søge med på, også i 2019. Det er jeg ret sikker på, at vi vil. Så når den allersidste dans er danset, når Titina har været til bal, så kan vi under toner fra himlen gå ud af teatret, nynnende med på Kai Normann Andersens skønne melodier og grine over den festlige, nutidige og sjove musical, som vi præsenterer her under Lysekronens skær. I denne forestilling er der en dukke med. Så er jeg advaret. I dansen med fare repræsenterer dukken faren, faderen til alle tider. Når farerollen ændres i samfundet fra at være familiens overhoved til at være ligestillet, ja nogle gange måske endda understillet kvinden, så ændrer døtrenes forhold til deres far sig også. Det handler Rikke Wølsk helt nye skuespil om. Tre generationer. Hvordan er deres forhold til faren, dukken, den uhyggelige, den kærlige, den krævende, den længselsfulde dukke, som vi skal opleve sammen med tre levende skuespillerinder. Det bliver nyt og anderledes, og i hvert fald ikke kedeligt. I 2014 skrev dramatikeren Jakob Weiss et epokegørende skuespil om digteren Tove Ditlevsen. Det blev en mindeværdig og fantastisk teaterforestilling med Paprika Steen og Lars Brygmann i de to hovedroller, som henholdsvis Tove og hendes mand Victor Andreasen. Tilstrømningen var kæmpestor, og forestillingen blev slet ikke spillet færdig. Det råder vi både på nu, hvor vi genoptager denne store succes om Tove Ditlevsen, Victor Andreasen, Claus Rifbjerg i Toves værelse på store scene.